Det gælder for os alle sammen, at vi i dag tilbringer mere og mere tid i en organisation. Det vil være sig på vores arbejde, eller det vil være i vores fritid. Vi kan også se, at de organisationer, som vi befinder os i, bliver mere og mere komplekse og forandrer sig med stadig stigende hast. I dette foredrag vil jeg tage jer igennem en af de nye organisationsformer, som vi ser mere og mere af, nemlig matrixorganisationen. I den traditionelle organisation, der har vi normalt et hierarki, hvor vi har en ledelse, og vi har en række afdelinger eller divisioner. Der er et flow af produkter, og der er et flow af information. I den nye matrixorganisation, som måske endda ikke er helt så ny, da den blev opfundet eller første gang brugt i forbindelse med rumfarten på NASA, men i den her organisation, der bryder man med det traditionelle hierarki. Der har man de traditionelle produktionsafdelinger, og så har man i den simple matrixorganisation enten produkter, eller man har projekter. I de mere avancerede matrixorganisationer kan der være meget mere end to dimensioner. Det interessante i sådan en organisation er, at de enkelte medarbejdere eller medlemmer i organisationen refererer ikke til en enkelt, som i det traditionelle hierarki, men til flere. Det er både det, der er matrixorganisationens styrke, men også det, at der giver problemerne. Vi ser ændringer oftere og oftere i både store og små organisationer. Her er et par avisoverskrifter fra de seneste års tid. Den seneste Vestas på trapperne med en ny organisation, tror jeg, vi alle sammen har hørt meget om. Vi har store organisationer som Mærsk, som også har lavet en ny organisation. Vi har set, at den nye organisation på Lego har skaffet rekordoverskud gennem de seneste år. Vi har set, at serviceorganisationen som Falck også reorganiserer, og endelig i andens området ser vi det også. Det er ikke kun i private organisationer, der sker ændringer. Det gør der også inden for det offentlige. Når jeg har talt med mine udenlandske venner og kolleger, har de haft svært ved at forstå den store reorganisering, der har været i Danmark i 2007 inden for det offentlige. I januar 2007, der blev en markant del af den offentlige sektor reorganisering. Det var kommunalreformen, som skabte nye regioner. Det var en politireform, som ændrede hele den måde, vi agerer på. Og for øvrigt, så passer de her to ikke helt sammen. Så er der en universitetsreform, som vi selv er blevet ramt af, kan man måske sige. Og så er der nye strukturer for retskredse, og ikke mindst, som vi også har hørt her, de seneste reorganisering af skat, social- og sundhedssystemet. Så det gælder både inden for den private og den offentlige sektor, der sker mere og mere og hurtigere reorganisering frem mod mere og mere komplekse organisationer. Hvorfor skal man overhovedet reorganisere? Ja, for det første kan man sige, at kravene til organisationer ændrer sig hurtigere og hurtigere, både på det lokale, på det nationale, det internationale og sågar det globale plan. Og så er det sådan, at teorien omkring organisationsdesign siger, at hvis ikke man har tilpasset sin organisation til de krav, som man står overfor, så mister man performance eller resultat. Og det er faktisk sådan, at det er virkelig markante forskelle mellem de virksomheder, som er godt organiseret, og de virksomheder, som er dårligt organiseret. Det er ikke 2-3%, men i en hel række studier har det vist, at det er 100, 200 og 300% forøgelse af overskuddet eller performance, hvis det er en offentlig virksomhed, der er resultatet af en ordentlig reorganisering. Og det er faktisk mere, end man i mange sammenhænge kan opnå ved at lave strategier eller nye produkter. Og det er noget, man kan gøre, uden at man kommer i kontakt eller i kompromis med konkurrenter eller andre ting, der begrænser. Så her har vi faktisk et fantastisk potentiale, hvis vi kan få vores organisationer til at fungere korrekt. Det vil også betyde, at nogle af de produktivitetsproblemer, som vi snakker om, ja, selvfølgelig skal løses via strategi, outsourcing og alle de andre ting, der er på banen. Men den letteste vej, det er at få sin organisation til at fungere godt. Det er godt for vores overskud, det er godt for virksomheden, det er godt for vores samfund, og det er ikke mindst godt for de medarbejdere, som er i organisationen. Men det er nu ikke helt så let at få alt det her til at virke på samme tid. For det første kan vi prøve at se på, hvad det er for ting, der sker i
omgivelser, som betyder, at der er behov for ændringer. Ja, vi har alle sammen talt om globaliseringen, men hvad er det? Jamen, det er et arbejdsmarked, som nu dækker hele Europa og i USA. I det område er det det, der hedder NAFTA. Det er den finansielle sektor, hvor vi nu kan have finansielle ydelser til at køre på tværs af både regioner, lande og inden for forskellige typer af finansielle instrumenter. Det er på hele outsourcing-delen, hvor man flytter sin produktion til de steder, hvor det er billigst, men det er også en outsourcing, hvor man flytter sine aktiviteter for at kunne sælge til de nye markeder, som der kommer. Så det er en meget væsentlig ting. Så har de fleste af os vel både hørt og mærket den finansielle krise. Den betyder, at det er sværere at få finansieret sine investeringer og sin drift. Det er sværere at agere ud fra alle de forskellige regler, som der nu kommer. De kommer lokalt, de kommer i Europa, og vi kan se på den græske gældskrise, at den kommer til at ramme, skal sige, både højt og lavt. Det er også en finansiel krise, der gør, at vi begynder at tænke måske på finansiering på en anden måde. Det betyder meget for den måde, som virksomheder kan operere på. Og endelig så er der noget som den teknologiske udvikling. Der taler man ofte om to, nemlig den teknologiske udvikling inden for kommunikation og IT. Det betyder, at virksomheder kan få data på en helt ny måde. De kan agere med kunder, de kan agere med deres systemer på tværs, og dermed få en helt anden indsigt i, hvordan deres systemer fungerer. Hvis man har for eksempel 25.000 vindmøller stående rundt omkring i verden, ja, så er det i dag muligt, ja, nærmest per sekund, at få at vide, hvordan de opfører sig, kan tilpasse den optimale måde at få energi på, og samtidig også hele tiden kan have styr på, hvordan man laver den bedste vedligeholdelse. Det gælder for vindmøllebranchen, men det gælder også for en hel række andre brancher. Samtidig så sker der jo nu udviklinger på bioteknologi, og det er inden for nano, det er inden for fødevare, det er inden for sundhed, som gør, at den måde, man kan operere på, er anderledes og kræver en organisationsændring. Eksempelvis kan den måde, man pakker fødevare på, gøre, at de kan holde længere i køleren, og det betyder, at hele supply chain-delen kan blive lavet på en ny måde. Så konklusionen af alt det, det er, at vi har en stigende kompleksitet i omverdenen, som vi er nødt til at forholde os til, og den er, skal vi ikke bare kompleks lige nu, men den bliver kompleks over tid. Der er en større usikkerhed, som er en anden element. Det er ikke bare de elementer, der påvirker en, men det er også den usikkerhed, der er vedrørende de enkelte elementer. Og som sagt, så kommer forandringerne med hurtigere og hurtigere hastighed. Og de er også på nogle områder betydeligt markante, som egentlig betyder teknologiskift. Flytningen fra almindelige telefoner over til iPhone er eksempel på en sådan markant skift, som jo har lavet helt om på den måde, som Nokia skal forholde sig på. Så hvordan organiserer man sig så i en ny og moderne verden? Der er sådan set to hovedprincipper, som man skal kigge på. Det ene, som kommer måske her i en lidt kompleks form, som er det, der hedder Asby's Law of Requisite Variety, som er en gammel teori fra kybernetikken, der siger, at hvis et system bliver overmandet af kompleksitet, så skal systemet selv opbygge en kompleksitet, der kan modsvare den kompleksitet, som den bliver overmandet af. Og den anden er, at en organisations evne til at behandle information, den skal svare til det krav om informationsbehandling, som der stilles til organisationen. Det lyder også måske en lille smule abstrakt, men for eksempel, hvis man har besluttet, at man vil have åbent 24/7, ja, så skal man sørge for, at der er både systemer og mennesker til rådighed til at kunne håndtere det. Hvis der er meget usikkerhed omkring de data, man får ind, det kan være sine kunder, det kan være sine priser og andre ting, så skal man have systemer og organisationer, der kan reagere på det. Disse to principper har vi lagt ind i en model
for organisationsdesign, som jeg sammen med to kollegaer på Duke University i North Carolina har skrevet en bog om, og den hedder Organization Design, A Step-by-Step Approach. Og den prøver at samle, den viden, der er omkring design og organisationer, og se på de mange forskellige elementer, man skal tage højde for, når man ser på en organisation og den måde, den skal designes på. Jeg vil ikke gå igennem hele den her model og hovedsageligt koncentrere mig om den del af den, men det modellen siger, det er, at når man skal lave en konfiguration, som er her, vi laver vores organisationsdesign, så er man nødt til at se på virksomhedens målsætning. Hvad er det, vi skal? Hvor skal vi hen? Skal vi have fokus på at gøre det godt, eller skal vi have fokus på at gøre noget nyt og noget? Vi skal have se på, hvordan omgivelserne påvirker, og alle de her ting, de kommer til at påvirke, hvad det er for en strategi. Denne strategi kommer til at påvirke, hvad det er for en konfiguration. Det er faktisk et ord for det organisationsdesign, som man skal vælge. Og så er der endelig den kompleksitet, som man skal bygge ind i sit design. Det er jo den, vi skulle have til at matche med den kompleksitet, som vi havde ude i omgivelserne. Så skal vi have den rigtige ledelse til at kunne understøtte de forandringer og den organisation, den strategi, man har valgt. Og så skal man finde den geografiske placering, de rigtige medarbejdere. Man skal sørge for, at den viden, der er i organisationen, bliver spredt rundt. Man skal sørge for, at de opgaver, der skal løses, bliver designet på den rigtige måde, og vi skal sørge for, at det organisatoriske klima, menneskene og den måde, de har det med hinanden på, er i orden. Vi skal sørge for, at alle de aktiviteter, der bliver lavet, bliver koordineret og kontrolleret, og vi skal sørge for, at informationssystemerne er til stede for at kunne understøtte det. Og endelig, og ikke mindst, skal der være nogle incitamentsystemer, som sørger for, at medarbejderne og de mennesker, der er i organisationen, bliver motiveret til at yde den bedste ydelse. Så det er, skal vi sige, et system. Vi har ikke tid til på den her korte forelæsning at komme ind i alle de elementer i den, men jeg prøver at kigge på den. Vi tog jo som en konklusion tidligere, at vi kom til at stå med komplekse og usikre omgivelser, og hvad har det af konsekvens for den del af systemet? Ja, hvis vi har usikre og komplekse omgivelser, så er vi nødt til at have det, vi kalder en analyserende strategi. En analyserende strategi er en, som er i stand til at analysere kompleksiteten, men samtidig at have en vedholdenhed i det, man laver nu. Det hedder også exploration på engelsk. Man skal have en ledelse, som er med til at understøtte både produkt og proces, innovation, således at den måde, man gør tingene på i dag, det bliver gjort bedst muligt, men samtidig man også, at man har innovationsaktiviteter i gang, som er med til at skabe nye ting, som kan modsvare de øgede krav, som omgivelserne stiller. For at kunne få det til at fungere, ja, så siger vores teori, at så er matrixorganisationen svaret på det vi kalder en konfiguration, som kan få disse her ting til at hænge sammen. Der er så mange andre ting, vi skulle egentlig have fat i, men det vil vi vente med. Kompleksiteten her kunne knytte sig til, hvor mange dimensioner matrixen har. Når vi ser på matrixen, så kan vi også sige, at det er jo ikke sådan, at alle organisationer, som er i lige præcis den her situation, har en matrixorganisation som det overordnede princip. Vi ser matrixprincippet mange steder i organisationen. Det kan være i afdelinger, det kan være på tværs af afdelinger. Vi kan også se, at det måske ikke er det, der hedder en formel matrixorganisation, men det er en traditionel organisation, men hvor man har lavet projekter, der går på tværs, som i princippet er en matrixorganisation, uden at man kalder det en matrixorganisation. Så konklusionen af dette, det er, at komplekse og usikre omgivelser kræver en organisation med matrixelementer for at opnå den optimale resultater. Så langt, så godt. Og nu kan matrixorganisationer se ud på mange måder. Og en af de organisationer med matrixstruktur, som jeg har fået en god fornemmelse af her på det seneste, det er den nye organisation for Aarhus Universitet. Den er bygget på et princip med mange forskellige matrixelementer, men et af hovedelementerne er på det overordnede niveau, hvor man har lavet fire hovedområder, humaniora eller arts, science and technology, health og business and social science, som er de officielle. Og samtidig har man sagt, at der er fire overordnede tværgående aktiviteter, som man skal have til at fungere. Forskning, talentudvikling, vidensudvikling og uddannelse. Og det, den her organisation siger, det er, at man kan kun
få den rigtige forskning på banen, som kan løse de problemer, som Aarhus Universitet har sat sig til at løse, nemlig fattigdom, fødevarer og stigningen i befolkningen osv., andre af de store problemstillinger, hvis man får alle elementer med i sin forskning. Så hermed sikrer man en tværvidenskabelig forskning, men samtidig med denne struktur sørger for, at kvaliteten og dybden i de enkelte discipliners forskning stadigvæk opretholdes. Så her har vi et eksempel på en mærkesorganisation i det offentlige, som bliver stillet over for nogle nye krav, og som dermed går i gang med at lave en ny organisation. Mærkesorganisationen har en række ulemper, og dem skal man være meget bevidst overfor, når man iværksætter en ændring, som indfører en mærkesorganisation. Den overtræder princippet om en enkelt linje af ansvar, og det skaber tvetydighed for den enkelte i forbindelse med, hvem skal jeg referere til? Hvad sker der, når jeg skal evalueres? Og i det hele taget, hvis jeg kommer i en konflikt, skal jeg så følge den ene eller den anden? Den skaber også tvetydighed om over ressourcer. Skal ressourcerne laves på den ene dimension, eller skal de leveres på den anden dimension? Den skaber, som sagt, både på medarbejdersiden og på ressourcesiden, konflikter og usikkerhed. Den er dyr, fordi det er en kompleks organisation, som kræver mere administration, den har mere overhead, der er ikke mindst ekstra personale, og der er rigtig mange møder for at få sådan en til at fungere. Så der er rolletvetydighed, der er konflikt, og for nogen måske oplever stress. Den kan også være langsom, for på den ene side er den hurtig til at håndtere ting, men den er også kompleks på mange måder, og hvis ikke man får den til at fungere rigtigt, så kan den også betyde, at ting går i stå, og at man ikke får sendt ting på tværs på den rigtige måde. Men den har også fordele. Den skaber lateral kommunikation, det vil sige, at den kommunikation, der er nødvendig for at kunne løse de store opgaver, hvor man skal have viden fra de enkelte områder, det vil sige produktion, salg osv., eller humanistisk forskning over for naturvidenskabelig forskning, der skaber kommunikation, som er nødvendig for at kunne løse opgaven på den rigtige måde. Og opgaven er blevet også opgaverne i den komplekse omverden er også blevet komplekse, som kræver komplekse løsninger, som kræver kompleks information. Den øger mængden af information, der kan behandles, for nu kører den ikke bare i et enkelt niveau, den kører i de niveauer, man har i sin matrix. Og den er fleksibel i anvendelsen af ressourcer, for meget ofte har man en mærkesorganisation, hvor den ene dimension er den, der ligger fast, mens for eksempel den, jeg viste før, hvor vi havde de enkelte divisioner eller projekter, at de kan være fleksible, de kan oprettes, de kan, lukkes. Og i forhold til en ren projektorganisation, så har medarbejderne så et ståsted, hvor de kan hænge i deres, egentlig faglige organisering. Det kan øge motivation og personlig udvikling, fordi man har mulighed for at kunne være med til at løse nogle nye og spændende opgaver, og man kan bruge den viden, man har, ikke bare inden for sit eget område, men også på tværs. Og teknisk ekspertise opnås og udnyttes lettere, fordi man kan flytte det rundt i organisationen lige derhen, hvor det skal være. I en divisionaliseret struktur er man ofte forankret et sted, og den viden kan så ikke bruges et andet sted. Så konklusionen på alt det her, det er, at der er behov for en organisationstilpasninger, fordi omgivelserne hele tiden ændrer sig. Det er også sådan, at de ændringer bliver mere og mere komplekse på den måde, vi har indrettet vores verden på. Vi har skabt globalisering, vi har ventet international tv, og vi har andre ting, som gør, at, og herunder skal vi sige, arbejdsmarkedet og outsourcing, som gør, at vi befinder os i en verden, som både er stor og kompleks. Vi kan skabe et markant løft i produktivitet og værdiskabelse, hvis vi får organisationen til at fungere rigtigt. Men det er svært at få en kompleks organisation til at virke. Det kræver specifik ledelse, det kræver, at man har tænkt godt over det, og man får den implementeret på den gode måde. Så der er et stort potentiale i at få et fantastisk afkast, men risikoen er stor. Jeg håber, I har fået en lille forståelse af, hvad en matrixorganisation er, hvilket potentiale det har, og hvilke udfordringer risici den har. Tak.